I forbindelse med min store søster Elses fødsel i 1927 havde mine forældre jo fået en lejlighed i Valdemarsgade. Men selvom det var dejligt at bo i en lejlighed på fjerde sal, så ville det være skønt om sommeren alligevel for dem at kunne komme på landet. Derfor købte de et telt, tog så til Valdenbæk Strand og stod teltet op, hvor de brugte det i 2 år om sommeren som teltlæggere. De var jo ikke campister, det var ikke opfundet endnu. Jeg mener, det har været 1932-1933, at de har været teltlæggere. De havde åbenbart en stor vennekreds, der besøgte dem og formentlig også været teltlæggere. Denne herre, Emil Lig Larsen, har jeg også kendt som stor dreng. Han var, fremgår det af billederne, vist nok en damernes ven. Anna Djurhus, som kom fra Færøerne også, går her med Else i hånden og blev senere min gudmor. Det er rigtig mange billeder, min far har taget. Han er også selv på nogle af dem, så der må være andre, der har taget dem for ham også. Men da han har negativerne, går jeg ud fra, at det er ham, der har været cheffotografen. I dette telt lavede Harald Bette i maj 1933 en lillebror til Else. Det var mig. Thank you.
Werner, der sidder her på bordenden med albue på, blev senere min gudfar. Thomas, der var 3 år yngre end Betty, voksede op sammen med Dagmar og Betty i deres barndomshjem. ...1933 var det sidste år, Harald og Betty lå i telt. Werner, der var en rigtig spasmager, har her anbragt noget, der minder om den tyske ørn på sit hoved. Man skal tænke på, at det her, det var i 1933.